Hej, mit navn det er Kim Wilde, jeg er 55 år. Jeg bor i Københavnsområdet. Jeg er 1,76 høj, vejer 82 kilo. Jeg har lavet masser af teater igennem de sidste 10 år. Jeg har også holder mange foredrag om kommunikation, møde mellem mennesker. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at være med på dit næste projekt. Okay? Jeg har lavet spillefilm, jeg har lavet kortfilm, jeg har lavet tv. Det ville simpelthen betyde enormt meget for mig, hvis jeg fik lov til at være med på dit næste projekt. Hey, jeg kunne godt tænke mig at være med på dit næste projekt. Jeg kunne godt tænke mig at være med på dit næste projekt. Okay? Og derfor kunne jeg rigtig godt tænke mig at være med på dit næste projekt.